hvorfor er det en god idé, at Danmark fortsat er medlem af EU. Danmark er medlem af EU. I dag EU er et dybt samvævet marked. Jeg synes ikke længere, at det er et relevant spørgsmål, om Danmark skal være med i EU eller ej. For hvis vi stod uden for EU, vil vi stadigvæk skulle efterleve alle de regler, som gælder i EU. Vi vil bare ikke være med til at beslutte de regler. Hvad vil der egentlig ske, hvis Danmark melder sig ud af EU? Altså man kan sige, at det er en ulempe, øh, at vi skal være fælles om beslutninger med lande, som vi ikke nødvendigvis altid er enige i. Altså det kan være Polen på miljøområdet eller Storbritannien på øh, arbejdstagerområdet for eksempel. Men det så kan så vendes til en fordel, fordi vi er med til at tage beslutninger, som gælder i Polen eller Storbritannien. Så det der med at dele magt, det kan jo både være en ulempe og en fordel. Men hvis vi stod uden for EU, jamen, så vil vi skulle efterleve de love, der bliver besluttet i EU, bare uden at have indflydelse på dem, fordi vi er afhængige af det europæiske marked. Er det godt eller dårligt, at Danmark ikke er medlem af euroen, og hvorfor? Altså, vi er reelt med i euroen, alt andet lige. Altså, vi betaler ikke med euro rent fysisk, men vi er bundet rimelig godt fast til euroen. Så Igen det relevante spørgsmål, synes jeg, er, om euroen er en god konstruktion eller en dårlig konstruktion. Og der tror jeg, at langt de fleste i dag er enige om, at euroen måske godt kunne være konstrueret bedre. Hvad er EU's vigtigste opgave eller opgaver for tiden? Hvilke udfordringer er de største? De allerstørste udfordringer for tiden i Europa og verden, for den sags skyld, det er at få Bugt med bankerne, altså få reguleret finanssektoren fornuftigt, så er det at få klimaet under kontrol, gå forrest med en grøn omstilling, så er det at få bugt med arbejdsløsheden. Og ja, internt i EU, jamen så har vi nogle seriøse udfordringer med den måde, vi træffer beslutninger på. Store virksomheder har uforholdsmæssigt stor indflydelse i beslutningsprocessen. Så at få reguleret vores lobbyisme, få lovgivningsprocesserne under kontrol, få demokratiet under kontrol internt i EU, jamen det er også en stor udfordring. Hvorfor bliver der ikke gjort noget på europæisk plan for at afskaffe ungdomsarbejdsløsheden? Det er meget farligt med den ungdomsarbejdsløshed og arbejdsløshed generelt, vi ser i EU og især i Sydeuropa. Det kan selvfølgelig misbruges politisk eller bruges politisk, og bliver det, og øh, jamen det, det er noget, vi skal have under kontrol. Grunden til, at det ikke har været første prioritet i EU indtil nu, jamen det tror jeg har noget at gøre med, at prioriteten har været at redde euroen, euroens troværdighed, og det har man vurderet skulle gøres ved hjælp af nedskæringer. Øh, og og, og, og kontrol, øh, disciplin, økonomisk disciplin, budgetdisciplin. Det har ikke rigtig virket på arbejdsløsheden, øh, og det er en kæmpe udfordring i fremtiden. Hvad kan der gøres fra EU's side for at få gang i væksten igen i Europa? Der kan helt sikkert gøres mange, ikke nødvendigvis kloge ting i vækstens navn. Jeg tror, vi har en kæmpestor øh, mulighed med krisen til at stoppe op og spørge selv, hvad er de reelt vigtigste udfordringer for EU i dag? Øh, og der er vækst ikke nødvendigvis den største udfordring, den største opgave, måske er de største opgaver sådan noget som jeg lige nævnte med klima, øh, bankregulering, arbejdsløshed, øh, måske også hensynet til Syd, den globale syd, altså, så vi kan få bugt med store flygtningestrømme, den type ting. Og der har vi en kæmpe mulighed med krisen til at stoppe op og spørge os selv, jamen, hvad skal vi nu? Der for mig så er vækst ikke nødvendigvis svaret. Er det ikke et problem, at der er så forskellige lønninger i medlemslandene? Hvad kan EU gøre ved det? Altså, lønninger afspejler på en eller anden måde, øh, en masse ting, effektivitet, produktivitet, den type ting. Øh, lønninger udligner sig langsomt efterhånden, som nye lande kommer med i EU'er. Det ser man i hvert fald med Østeuropa. Øh, selvfølgelig, hvis vi skal have en eurokonstruktion, som vi har den i dag, hvor enkelte lande ikke kan devaluere, hvis deres økonomi er svag, jamen så kan det godt være et problem med store forskelle på lønniveauer. Men jeg tror, et lige så stort problem, det er jo, at der er store forskelle på lønninger i hvert enkelt land. Altså for eksempel den store ulighed, man kan se i Tyskland, Polen, Storbritannien osv. Det tror jeg er et lige så stort problem. Burde der ikke være de samme forhold i hele Europa, for eksempel med hensyn til moms, bilafgifter, lønninger og sundhedsvæsen? Det synes jeg er et svært spørgsmål. Vi består af 28 for, dybt forskellige medlemslande med forskellige politiske kulturer forskellige prioriterer. Øh, og forskellige prioriteter. Og om man synes, at grønne afgifter er en god idé eller en dårlig idé, jamen det er jeg ikke sikker på, at EU er et sted i dag, hvor den type ting skal, øh, skal, skal, skal fastlægges centralt. Jeg tror, at det er en bedre idé, at det ligger øh, decentralt ud i medlemslandene. Er det en god eller dårlig idé, at der kommer arbejdere fra for eksempel Polen og Bulgarien til Danmark, og dermed udføre noget af det arbejde, danske statsborgere kunne have udført? Der ligger, synes jeg, noget, noget, noget godt i, at, at den vandring af arbejdskraften betyder, at indkomsten bliver udlignet i EU. Det betyder selvfølgelig også, at vi får undergravet noget af vores velstand ved, at der kommer billig arbejdskraft til Danmark. Der har fagforeningerne en øh, kæmpe stor udfordring ved at, altså, i at organisere de arbejder, der kommer for eksempel østfra. Men det betyder også, at, øh, at BNP, altså øh, bruttonationalproduktet, stiger i lande som Polen eller Rumænien eller Bulgarien. Øh, det er jo noget godt ved arbejdskraftens vandring. Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol, og hvorfor? Der bliver man nødt til at spørge sig selv om patent er patenttanken en god eller en dårlig idé. Og det er en politisk vurdering. Altså, øh, er det godt, at virksomheder kan tage patent på idéer eller produkter, og dermed få en eller anden form for monopol, øh, og øh, en evne til også at, at beslutte priserne på de her produkter? Det er i hvert fald godt for virksomhederne at kunne tage monopol på idéer. Øh, Forbruger, jamen. Der kan man sige, at det kan jo godt komme til at betyde en del for prisen på et produkt i negativ retning for en forbruger. Men det er, igen, altså det er et politisk spørgsmål, om en patentdomstol og et patent, det så skal varetages på et nationalt niveau eller europæisk plan, jamen det er en lidt teknisk diskussion, og det, der, der kan man sige, at det, det kan lige så godt varetages europæisk som på national plan. Men spørgsmålet... Om patentet, jamen det er jo et øh, dybt politisk spørgsmål. Synes man, at det er en god idé, at virksomheder kan have monopol på idéer eller ej? Det er et politisk spørgsmål. Hvordan ser du dig selv som europæer? Hvad forener os på tværs af grænser? Og hvordan tror du, vores naboer opfatter os? Jeg ser mig selv som europæer, når jeg agerer politisk. I og med at meget øh, magt, mange beslutninger ligger i Bruxelles, jamen, så bliver jeg nødt til at se mig selv som europæer, når jeg agerer politisk. Så i mange politiske sammenhænge, der opfatter jeg mig selv som europæer. Jeg tror også, når jeg læser litteratur, for eksempel, så opfatter jeg mig selv som europæer. Øhm, I andre sammenhænge, når jeg ser fodbold, jamen, så er jeg russer. Øh, øh, på andre tidspunkter, så er jeg dansker. Øh. Hvordan oplever du Europa? Hvordan opfatter du stemningen i Europa? Og hvad betragter du som de største kulturelle landvindinger på europæisk plan? Jeg vil gerne starte med de største kulturelle landvindinger og sige, at jamen, det er, vi har formået at frembringe noget af det største litteratur, øh, filosofi og kunst. Øh, og med filosofi, jamen, så alle mulige former for politisk filosofi. Tanken om lighed, jamen det er nogle af de største landvinger. At vi har kunne gøre det parallelt med, at vi i øvrigt har udkæmpet nogle af de grusomste og ondeste krige, som verden har set, jamen det er ret fascinerende. Øhm, en af de allerstørste landvinger, om det er altså lighedstanken. Øhm, og den synes jeg er på en eller anden måde europæisk. Øhm, og hvordan opfatter Europa lige nu? Jamen jeg opfatter faktisk Europa lige nu som et sted, hvor der også er kamp. Om den her lighedstanke, altså skal den være gældende, skal den være dominerende i fremtiden, eller øh, er det en hver mand for sig, der skal være en dominerende tanke, en dominerende forestilling i fremtiden? Det synes jeg er en kamp, som man ser i EU lige for tiden. Hvad er din vision for Europa, og hvordan ser du udformningen af fremtidens Europa? Min vision for Europa, det er, at EU går forrest øh, på miljøområdet og klimaområdet, øh, for etablere nogle løsninger, som kan være forbilledet i resten af verden. Øh, også pålægger sig selv nogle begrænsninger, øh, som, som, som gør os bedre til miljøteknologi. Øh, at vi får etableret europæiske energinetværk, øh, således at spanierne kan eksportere øh, overskud solenergi, når de har det så Skandinaverne eller Danskerne kan eksportere overskuds vindenergi, når de har det, så Litauen ikke skal betale øh, ublu summer for deres gas fra Rusland, men så øh, man kan have et øh, en, vedvarende, en stærk vedvarende energisektor på tværs af de europæiske lande. Det er en del af tanken, og så en solidarisk Europa, hvor vi deler de arbejdspladser, der er. Øh, det er jo min vision for fremtidens Europa. Skal du stemme til Europaparlamentet i maj, og hvorfor? Jeg skal helt klart stemme til valg til Europaparlamentet. Det er i dag i Bruxelles, at størstedelen af de regler, der går igennem folketinget, de bliver vedtaget. Så øh, selvfølgelig skal jeg stemme til Europaparlamentet. Det er der, magten ligger i dag. Så hvis jeg vil have indflydelse på min og Europas fremtid, jamen, så er det selvfølgelig et sindssygt vigtigt valg.